Hvad er det, du har lavet så? Jamen, vi har mig så Perot, der er ved at lave shelter, som folk ligger sådan set fri minut, hvis de er ude på tur, eller kan komme herop over. Ja. Og så er jeg hentet et bål og sådan noget, og lave mad. Men de skal bare huske at rydde op efter sig selv. Det er det eneste betingelse, der er heroppe. Og det må ikke, skære i huset. Hvor lang tid har I været om at bygge det? Et par måneder cirka. Altså folk de kan fri benytte det. Hvorfor er der alle de mennesker i dag så? Det er bare fordi vi holder rejseskilt. Så er der gratis pøller. Sådan det fungerer. Vi har lavet sådan en lukket åbning op her. Så kan så bruge som bord samtidig. Så kan folk sidde her og spise. Og så når de slår den op, så er det en bænk. Det er skide smart.